Efter min første time hos Abdullah, så følte jeg mig bare lidt som en fjer. Jeg følte, at min krop blev helt reinkarneret. Første gang jeg mødte Abdullah, sagde han til mig, at min krop var som dumpet på lossepladsen, og det nu var tid til at blive genbrugt. Og jeg tænkte, ej okay. Men efter første time forstod jeg virkelig, hvad han mente. Den her yogaundervisning, den er fuld på, fordi der er altid dejlige damer, der kommer. Så hvis du også er ravfyr, så skal du bare sætte dig bagved, det er fuld på. Efter jeg har været hos Abdullah et par gange, så føler jeg virkelig, at min krop er blevet løsnet. Jeg føler virkelig, at jeg har fået mere fred i sjælen, og det påvirker mig meget i hverdagen. Jo, skør, mit navn er Abdul. Tilbage i 80'erne, mig jeg boede tilbage i Iran. Og så jeg begyndte at sove på gaden og sådan noget der. Jeg begyndte at få hold i ryggen og sådan noget der. Jeg tog bare til Slovakiet og lærte yoga. Hvor det løsnede, grønt det gjorde. Og så jeg lærte af en god lærer. Jeg tog hen til Danmark for at få mig uddannelse. Så blev jeg yogalærer. Det var mig, der startede det her. Og så har jeg fået en hel masse danskere i det her. De er sammen dygtige alle sammen. Hold det der. Abdullahs lærer gør din krop nemmere at bære.